Du skal starte træningen umiddelbart efter operationen. Så får du nemlig gang i benet, undgår problemer med at bevæge knæet, og du mindsker tabet af muskler. Nøgleord for perioden er træne, aflaste og gå normalt. For at mindske hævelsen er det vigtigt, at du i starten ligger med det opererede ben opad, har kulde på knæet og ofte vipper med foden. Du skal være opmærksom på, at benet skal være helt strakt. Allerede lige efter operationen må du gå på benet, i begyndelsen kun i begrænset omfang. Du må i princippet støtte det du kan, dog skal du i starten aflaste med stokke for at mindske hævelsen. Du skal være opmærksom på både at bøje og strække benet, når du går. Når du støtter på benet, skal knæet være helt strakt. Det er vigtigt, at du fra starten går så normalt som muligt. Når du kan kontrollere hævelsen og gå normalt, typisk efter 14 dage, må du holde op med at bruge stokkene. Du skal tilpasse dit aktivitetsniveau til, om knæet hæver op. Hvis det hæver, skal du gå og stå mindre, men fortsætte med at lave øvelser, eventuelt med færre gentagelser. Du kan fortsætte med at bruge is og sidde med benet opad.